Jeg vil starte med at fortælle lidt om de her registerdata fra bibliotekerne. Hvad kan vi lære om social ulighed der? Kom lidt ind på børn og de læringsmiljøer, der er i hjemmene. Og så sige lidt om elitens litterære smag. Og så kommer Mads til at sige lidt mere om, hvad er god smag, og hvad får man ud af at have en god smag? Får man penge, kontakter, status? Und so weiter. Godt. Så hvis vi starter lidt med læringsmiljøer i hjemmet. Når vi som sociologer interesserer os for læsning, er det typisk, fordi at vi ved, at læsning leder til læsefærdigheder, og læsefærdigheder gør, at børnene klarer sig bedre i skolen. Vi ved også, at stærke læsemiljøer i hjemmene, så det er sådan noget som, om der er bøger tilgængelige, om forældrene læser sammen med deres børn, om der taler om bøger derhjemme, at det gør, at børnene læser mere. Og der kan bibliotekerne have en rigtig vigtig rolle, fordi de kan supplere de her læsemiljøer. I Danmark er bøger virkelig dyre sammenlignet med mange andre lande, og det er jo selvfølgelig særlig vigtigt i familier, hvor man ikke har råd til det, eller hvor forældrene bare ikke investerer i læsning i hjemmet, så kan børnene få bøgerne fra bibliotekerne. Godt. Så de data, jeg kommer til at vise jer lige om lidt, det handler om det her registerdata for bibliotekerne. Så bare lige kort, hvad det er. Når man går ned og låner sin bog på biblioteket med sit lånerkort eller Unilogin, så får vi en record, en bog. Hvem er det, der har lånt den? Hvad er det for en bog? Det bliver shippet ind til Danmarks Statistik, og så kan vi koble det med de resten af registerdataene. Familier, indkomstbørn, hvilken vej bor du på? Skulle man have lyst til at gøre den slags? Dataene her er fra 2020, og det første, vi skal se på, er børnefamiliers udlån af børnebøger. Godt. Den her den viser andelen af børnefamilier, der har lånt bøger i 2020. Og det vi egentlig bare skal lægge mærke til her er, hvis man ser den røde linje, så viser den andelen blandt familier, hvor en forælder har en videregående uddannelse, og den gule er resten. Og det vi kan se er, at børn i familier, hvor der er en forælder, der har en høj videregående uddannelse, de er mere tilbøjelige til, at deres forældre låner bøger til dem derhjemme. Så der bliver investeret mere fra bibliotekerne i læringsmiljøerne i de her hjem. Godt. Det næste, vi vil kigge lidt på, er udlån af børnebøger under coronanedlukningen. Den havde jeg ikke lyst til at komme frem. Nå. Anyway. Der skete det selvfølgelig, at bibliotekerne lukkede ned, men også skolerne lukkede ned. Forældrene skulle lige pludselig stå for hjemmeskolingen af deres børn, og det kan man bruge til en sådan slags naturligt eksperiment til at se på, når man, hvem er egentlig bedst til at handle, når der sker sådan en uventet ting. Hvem bruger bibliotekerne til at investere i læringsmiljøerne i hjemmet? Så den her, den viser bare uligheden i udlån af fysiske bøger i 2020. Så der er den her gradient i, den sorte i toppen er højtuddannede familier, den grå i bunden er lavtuddannede familier. Det faldt stort set til nul, da bibliotekerne lukkede, som man ville formente. Hvis man havde dem på daglig basis, så kunne man se, at de par dage, hvor det blev annonceret til de faktisk lukkede, skyndte alle de højtuddannede familier sig ud for at låne en masse bøger. Det gjorde de lavtuddannede familier ikke. Godt. Hvis vi i stedet for ser på udlånet af onlinebøger eller digitale bøger, så for e-regionen, så sker der det modsatte. Heldigvis stiger udlånet for både højtuddannede og lavtuddannede grupper. Men hvis vi ser på forskellen mellem de to linjer, så er den meget mindre før nedlukningen, end den er under nedlukningen. Så det viser, at uligheden steg ganske markant. Og det, det siger noget om os, er, at højtuddannede familier er bedre til at bruge de ressourcer, som bibliotekerne stiller tilgængelige, når de har brug for at investere i læringsmiljøerne i hjemmet. Så er det det, vi skulle sige om det. Så hvis vi bare skal opsummere, højtuddannede familier låner flere børnebøger, og højtuddannede familier er bedre til at bruge biblioteket til at kompensere for tabt læring. Så skifter vi lidt gear. Hvis vi skal se på den anden ende af fordelingen, så det her det handler om voksnes udlån af voksenbøger. Vi har sådan en grundlæggende kultursociologisk antagelse om, at kulturforbrug er socialt stratificeret. Folk med høj indkomst har en anden smag end folk med lav indkomst. Og der er en idé om, at det handler om sådan noget social distinktion. Eliterne bruger kulturforbrug til at vise eller legitimere, at de er finere eller de er anderledes end andre grupper i samfundet. Så det vi ville her var egentlig bare, låner eliten flere eller andre typer af bøger end resten af gruppen i samfundet. Godt. Den her det er fra nogle regressionsmodeller. Det viser egentlig bare, hvor tilbøjelige folk er til at bruge bibliotekerne, hvor mange bøger de låner. Og det vi egentlig skal se her er bare, at selv hvis man kigger helt ud fra enden af fordelingerne, så bruger folk faktisk stadig bibliotekerne. Eliterne går også på biblioteket. For formuer og for uddannelse er der den her sådan generelt stigende tendens. Hvis du har mere uddannelse, mere formuer, så bruger bibliotekerne mere. For hvad det hedder, din job sker der ikke sådan. Det er helt store, der er en lille smule mere af dem, der har allerhøjst indkomst. De er ikke sådan super glade for bibliotekerne. Okay.
Det lidt mere interessante er måske den sådan litterære smag. Så den her graf viser, at udlånet er forskellige typer af genre. Nogle mere de fem mest populære genre herover, og nogle mere sådan fine genre herover. Så det er sådan noget som eksperimentel litteratur eller udviklingsromaner. Og hvis vi ser på Isai, det er sådan en jobscore, hvor fint er dit job mere eller mindre. Sker ikke en skid. Hvis du ser op på indkomst, så falder den en lille smule begge op i toppen, men det er egentlig bare, fordi de låner færre bøger, dem der er helt ude i enden af fordelingen. Så der er ikke så stor forskel på smag på tværs af indkomstfordelingen heller. Det er ikke tilfældet, når vi kigger på formue og på uddannelse. Det vi egentlig ville forvente var, at elitegrupper havde sådan en afsmag for noget af det mere populære kultur, og rigtig godt kunne lide det fine kultur. Og det er det, vi ser for uddannelse. Hvis vi ser helt op i fordelingen, uddannelsesfordelingen her i bunden til venstre, så låner de færre af de populære bøger, og de kan rigtig godt lide de fine bøger. Hvis vi kigger på formue op i toppen, er det en lille smule anderledes. De har ikke den her afsmag for de fine bøger. Til gengæld er det kun for formue, og vi kan se, at der er noget, der minder måske noget om en elite. At der er sådan en ikke-linær tendens, at sådan toppen af fordelingen er anderledes. Er der sådan en bump i toppen, så dem, der har allerhøjst formue, de kan rigtig godt lide de her rigtig fine bøger. Godt, det var nogle af det, jeg havde at sige. Selv eliten bruger bibliotekerne. Indkomst og job, der sker ikke det store i forhold til smag. Uddannelse kan rigtig godt lide de fine bøger. Ikke så meget de mere populære af slagsen. Og det er kun for formue, at vi ser det her, man måske kunne kalde en elitesmag. Og så får Mads lov til at overtage. Bum. Åh, oh, der var hul igennem her. Yes. Så I har fortalt jer nu, at der er forskel på, hvad folk i bunden og toppen af samfundet godt kan lide i forhold til kulturel smag. Så det, vi er på at grave lidt i, og så sige, er det fordi, man er i toppen af samfundet, man får en særlig smag, eller kan det være sådan, at det at have en speciel smag giver en nogle komparative fordele? Hvor mange af jer har hørt om den franske sociolog Pierre Bourdieu? Ræk lige hånden op. Ah, it never fails, it never fails. Godt. Her er en person, som vi alle kender. Yes. Så giver god smag privilegier. Så tænd for Bourdieu-hjernen nu. Så skal vi se på det her. Ikke? Vi starter med en test af jeres gode smag. Her er der fire glas. Du er en god ven. Jeg inviterer dig til middag. Du bliver glad og siger, jeg vil gerne have et glas vin. Jeg spørger, om du vil have Pinot Noir eller Cabernet. Og så siger du, ej, jeg skal selvfølgelig have Cab. Hvilket glas skal du vælge her? Hvor mange synes A? Hvor mange synes B? Hvor mange synes C? Hvor mange synes D? Ja, det rigtige glas var selvfølgelig det her glas. Sådan. Og så er der altid nu, der siger Cab. Det kunne også være Cabernet Franc hvidvinsversion, men så må jeg sige gysligt forkert svar, for Cabernet Franc blev opfundet af en schweizer en gang i 90'erne, så det er ikke fin vin. Men okay, I klarede det udmærket her. Jeg kan sige, at medlemmerne af videnskabernes selskab klarede det væsentligt dårligere end jer. De drikker mere. Ja, der var glasene. Bum. Ja. Så med til det fører, at der er implicite bedømmelser eller fordømmelser forbundet med vores smag. Vi kommer og fortæller, at vi godt kan lide et eller andet, vi synes om noget, der er noget, vi ikke kan lide, og så dømmer andre os om. Hvad er vi for nogle typer? Prøver at putte os i en kasse, hvad vi er for nogle typer. Men er det nu rigtigt? Er der sådan et kulturelt hierarki derude, hvor forskellige livsstilsaktiviteter, typer af smag, bliver tillagt forskellige værdi? Det prøvede jeg at undersøge sidste efterår, hvor jeg spurgte et repræsentativt udsnit af danskerne om, inden for en lang række forskellige områder, forbinder du forskellige typer mad, forskellige musikgenre, forskellige typer sport med folk i toppen eller bunden af samfundet på en 10-punktskala. Og her er resultaterne, de ser sådan her ud, og jeg skal nok lige prøve at anskueliggøre, hvad de går ud på. Bum. Nede i bunden har vi 6 forskellige livsstilsdomæner, her forskellige typer mad, fritidsaktiviteter, typer af litteratur, særligt relevant for jer, musik, kunstformer og forskellige typer sport. Og heroppe kan I se, hvor fine, quote unquote, de her er, forskellige ting, eller hvem man forbinder dem med, folk i toppen eller bunden af samfundet. For eksempel kan man se forskellige genrer af mad her. Oppe i toppen er der kaviar og østers, så er der noget nede i midten, sådan noget med laks og sådan noget, og så er der simpelthen frikadeller, cheeseburger og chicken nuggets hernede. Så måske er der et eller andet noget med, at der er noget overklasse mad, noget middelklasse mad og noget arbejder eller underklasse mad. Jeg kunne konstatere tørt, at alt det, jeg kan lide, det ligger... Ups, det var for hurtigt. Det var tilbage, skulle de have. Det ligger i midten her. Jeg elsker laks og avocado, så jeg er decideret middelklasseagtig. Det kan vi konstatere.
forskellige sportsgrene også. Der er noget med golf oppe i toppen og tennis og sådan noget. Og nede i bunden, så er der sådan noget med bowling og vægtløftning. Men det her det er sådan en imprint af det, der er inde i hovedet på folk. Ikke? Det er det, vi spørger folk om. Hvad er der inde i hjernebarken? Så en hypotese, hvis Bourdieu havde tog fejl, det var, at det hele bare ville sådan være slasket rundt inde i midten. Det er det ikke. Folk har helt klare idéer om, hvor tingene hører hjemme. Og i øvrigt, den her genreinddeling i forhold til bøger, filosofi er det fineste, og comic books er det dårligste. Vi har faktisk lavet en lille undersøgelse blandt bibliotekarer også, så I synes det samme, statistisk set, som her. Ikke? Også det der eksperimentelle litteratur. Så der er ikke noget at komme efter. Det må I gerne kritisere mig for. Så der er et kulturelt hierarki derude, når vi spørger danskerne. De kan sagtens putte ting i kasser. Noget er finere end andet. Så det kan være sådan, at baseret på ting i toppen, hvis vi sampler, og så siger man, at det er sådan en person, der godt kan lide østers, man går til vinsmaling hele tiden, læser filosofi, elsker opera og ballet, og spiller golf i sin fritid, så er man nok sådan en overklassesnop. Ikke? Sammenlignet nede i bunden, man spiser cheeseburgers hele dagen, tager på campingferie, ikke, og hører heavy metal, tager i cirkus eller folkedans, og så ude og bowl hver fredag, så er man nok en anden type person. Okay. Det er fint nok det her. Nu vil vi vide noget om årsagssammenhæng. Er det din livsstil, signaler om din livsstil, der påvirker andres opfattelse af, hvad du er for en type person? For at finde ud af det, så lavede jeg et eksperiment, hvor jeg ved lodtrækningsforsøg præsenterede deltagerne for en vignette, en beskrivelse af en fiktiv person. Det var helt den samme person, samme type job, samme køn, samme alder. Men jeg ændrede informationen om, hvad personen godt kunne lide. Så bad jeg personerne om at bedømme. Ups, det gik det hurtigt igen her. Det er fordi jeg ikke det er en anden. Jeg er ikke vant til den krise her. Så bad jeg om at bedømme, Peter hedder han her. Der er også alle mulige andre i eksperimentet. Hvor ligger han henne på den samme 10-punktsskala? Og hvad er han for en type person? Jeg bad dem om at bedømme, hvor enige de var i en forskellig udsagn om den her person. Tjener han mange penge? Er han kultiveret? Er han en, man har lyst til at snakke med? Det må også Odas fest. Nu får I bare lige en enkelt version her. Ikke? Så der er en finkulturel version og så en lavkulturel version af den samme person, Peter. Han er slet en danger boy, I kan se her. Ikke? Han ser lidt farlig ud her. Men i den ene version, der kan han i opera, skuespil og moderne kunst. Han køber ind i menu. Undskyld, vi kommer op fra København. Og i lokale speciale butikker, og når han får venner på besøg, så laver han hjemmelavet sushi. Min studerende sagde, at det var håbløst nulleragtigt det der. Nu skulle det være sådan noget kimchi-agtigt noget, men det skulle være fint. Ikke? Det skal jeg beklage, ikke? Det skal virke over hele Danmark, det her. I den anden version, så interesserer han sig for teknomusik, nye film i biffen. Han tænder sig Top Gun Maverick med det samme, den er der. Stand-up comedy. Køber ind i Netto, og når drengene kommer på besøg, så er det takeaway pizzas. Det er den samme person, han laver det samme, samme køn, samme alder, men han kan lide forskellige ting. Nu beder jeg folk om at bedømme ham. Her kan I se fordelingen på den der 10-punktsskala af, hvor folk de tror, han ligger her. Så der er et eller andet. I gennemsnit så ligger han på sådan 6-7 stykker, ikke? Og folk er så høflige og svarer pænt. Hvis vi prøver at se på, hvordan folk svarer, når de får finkulturversionen af Peter og lavkulturversionen af Peter, så ser det anderledes ud. Vi kan se, at den grønne her, det er lav, det er, pizza-fyren her, ikke? Og den anden her, det er opera-fyren. Og det er sådan faktisk, at tror nok, jeg er med her, ikke? Så forskellen er et point på den her 10-punktsskala. Den forskel her mellem den finkulturelle livsstil og den lavkulturelle livsstil er lige så stor som forskellen på, hvis vi ændrer Peters profession fra journalist til læge, eller hvis vi ændrer hans etnicitet fra minoritet til dansker. Så der er en anden form for signalværdi i, hvad man godt kan lide. Vi bruger det til at sige noget, hvor man ligger hen i samfundet. Okay, højt lav, så slutter jeg af om et øjeblik her. Så bad jeg også folk om at sige, hvor enig er I, at Peter han er sådan en type person, der har nogle forskellige typer træk. Ikke? Er han kultiveret? Er han til at stole på? Ikke? Og ideen er at prøve at sige noget om os, eller Bourdieu, ikke? Så din livsstil siger ikke bare noget om, om du er høj eller lav, men også, om du er sådan en, man kan stole på. Er det en, man har lyst til at arbejde sammen med? Og her kommer der nogle resultater også, og jeg skal nok lige fortælle, hvad de betyder. Vi sammenligner finkultur Peter med lavkultur Peter. Og på alle de her forskellige træk, jeg har spurgt folk om, hvis tallene ligger over her, så scorer finkultur Peter højere, og hvis de ligger under, så scorer lavkultur Peter højere på de her træk. Og som I kan se, så er det sådan, ja, der er 17 træk, simpelthen, det har jeg fik sagt. Finkultur Peter, han scorer væsentligt højere, statistisk signifikant og alt det der, på en lang række træk. Så folk synes, at han er bedre til sit arbejde, tjener flere penge, han er mere kultiveret, han er mere respekteret, han er også klogere. Samme person, samme alt muligt. Han kan bare lide forskellige typer ting. Så der er også noget information i din livsstil om, hvad du er for en person. Har du ære? Kan vi stole på dig? Hvis I kender Max Weber også, så har han sagt en hel masse om det her. Det eneste sted, hvor Peter Lavkultur, han scorer højere, det er, at han er simpelthen sjovere at snakke med til en fest.
Der er ingen, der gider at snakke med det her overklasse, overkultiverede løg til festen. Men ham, han er simpelthen sjovere. Og nu ved jeg, vil det bare lige sige efterfølgende, har jeg hørt rygter om, at der skal snakkes om den kulturelle altæder, folk, der har bred smag inden for litteratur, inden for andre forskellige ting. Og så kan jeg bare lige sige, en passant, at hvis man sammenligner finkultur Peter med Peter, der har bred smag, så scorer Peter bred smag, han scorer væsentligt højere på alle de her sociale ting. Så hvis man har bred smag, så synes folk bare, man er altid. Man er måske ikke rig og kultiveret, men man er fandme sjov at være sammen med. Yes. Så vil jeg lige sige, at jeg prøvede det samme en gang til, så inden folk, og nu skal jeg nok blive færdig i 2 sekunder, det snakker jeg om her. Det her det er sådan noget kvantitativt, noget med skalaer. Men inden folk skulle svare på alt det her, så bad jeg dem også om at skrive 3 ord ned, de blev præsenteret for Peter Lavkultur og Peter Finkultur. Hvad er de første 3 ord, du tænker på? Dem skrev folk ned. Dem kørte vi igennem sådan en, ML, machine learning motor, og så prøvede vi at sige dem, hvad det er for nogle typer ord, folk bruger på at klassificere dem. Og det, I kan se, det er de ord, folk typisk bruger til at sige noget om Peter, om Peter Finkultur, uden vi giver nogle skalaer, de skal vurdere på. Det er sådan noget med, at han er kulturinteresseret, kvalitetsbevidst, snobbet, overklasse, livsnyder, moderne, madinteresseret, velhavende. Og ham der er lavkulturversionen, ikke? Han er almindelig drenget, single og ungdomlig. Og en scorekald, jeg ved ikke helt hvorfor. Men på en eller anden måde, ikke? Der er ikke noget overraskende det her. Det er, sådan, det er en kvantificeret måde af ting, vi sådan, nogle hierarkier, vi opererer med inde i hovedet. Så det kan man i hvert fald lige tænke over. Og bøger og læsning er også en vigtig del af det her. Så konklusionen er, at din livsstil siger noget om, hvor du hører til, og der er ingen tvivl om, at andre også afkoder med det formål. Så derfor er det meget, meget vigtigt, at når I går herfra, så får I styr på jeres vinglas. Fordi så kan I gå ud, og så kan I klare rødvinstesten. Så næste gang jeg tjekker jer, så har I styr på det pjat. Og så bliver den sværere også. Tak skal jeg. Ja. Nu har vi jo nogle kapaciteter på scenen her, og det er ikke mig. Så jeg synes, I skal benytte lejligheden til at gribe mikrofonen, og ellers så går der også en rundt, fordi det er jo lidt tankevækkende. Både hvad det er, vi lægger i finkultur-Peter og lavkultur-Peter, men også hvad finkultur-Peter, eller det er så ikke det, der afgør det, men hvem der bruger biblioteket, og hvem der ikke bruger biblioteket. Fordi jeg tror sådan folkeoplysningens fædre måske tænkte biblioteket som, at så var der en mulighed for de lavt uddannede, de fattige, de også havde en mulighed for at kunne komme ind og låne de her bøger, altså adgangen til viden. Nu har du kigget ret meget på data i, hvem der låner på biblioteket. Ikke hvem, der bruger biblioteket, men hvem, der låner bøger på biblioteket. Tror du, at man kan spore det samme, og nu er vi ude i synsninger, men tror du, man kan spore det samme i forhold til brug af biblioteket, altså deltagelse i, det kan være de kulturelle arrangementer, eller det kan være at bruge biblioteket til ophold, eller hvad det nu er? Jeg tror, i mange af de aktiviteter, vi har på biblioteket, vil jeg tro, ja. Mange af de typer af events, der er nok rettet mod, hvis man tager sådan nogle forfatteroplæg og teaterting, det er nok rettet mod en mere højt uddannet gruppe. Når det så er sagt, så hører jeg i hvert fald fra mange bibliotekarer, at der for eksempel er ret mange minoritetsgrupper, der også bruger bibliotekerne, og så nok bruger den på en anden måde, og der er også nogle kvalitative studier, der peger på, at hvad skal man sige, rummet i sig selv kan have en betydning, specielt i områder, hvor at grupper måske ikke har så mange andre steder at være. Det er ikke noget, jeg fanger i min forskning. Dermed er det ikke sagt, at det ikke kan have en betydning for dem. Så er det jo så en anden diskussion om, vil man så gerne have, at de både kommer ind og låner bøger? Det gør de jo så tydeligvis, ikke som det er lige nu. Men det er måske så også et stort sted, man kan bruge til at sige, at vi har faktisk nogle mennesker, der måske har brug for noget hjælp her. Hvordan kan vi hjælpe dem med at lave den transition til, at de også får bøgerne med hjem til deres børn? Var der en hånd? Nej, jeg kan ikke rigtig se noget, så I må også råbe op, ikke? Mads, kom herover. Fordi nu når du siger det med, at det jo i virkeligheden er det, vi tillægger værdien, den kulturelle værdi, der også er afgørende. Tror du, man kan spore det i forhold til, hvordan man bruger biblioteket, at når nu vi ser, at der er den
signifikante forskel i, at de højtuddannede og de højtuddannedes børn bruger biblioteket væsentligt mere end de lavt uddannede. Er det så også noget, der spores i det der forventning, vi har til, hvad man skal, altså at læse den gode litteratur? Ja, det tror jeg. Altså, vi kan jo se ret tydeligt, at folks læsemønstre og læse litterære interesser mapper fint oven på deres andre kulturelle interesser. Og vi ved også fra forskningen internationalt, at læsning er sådan en central markør for det her, ikke? Så vores engelske kolleger, det er sådan noget med, hvad er det for nogle bøger, man har stående fremme derhjemme? Altså, det er de fine bøger, ikke? Og så biblioteket, så låner man digitalt, du ved, den seneste krimi, ikke? Så der er også noget sådan en signalværdi, hvad det er for nogen, man har fremme, ikke? Så jeg tror egentlig, at biblioteksbrugen og de sociale forskelle der, de er meget sådan, de mapper meget godt oven på andre ting. Og bare lige for at sige, i registerdataen, hvor vi ved, hvad for en type bøger folk låner, kan vi matche dem også, og det kan jeg fortælle mere om, med nogle surveydata fra det, der hedder kulturvandundersøgelsen. Så vi kan se, om folk de lyver, ikke? At hvis de siger, at de læser historiske krimier, eller hvad der er, historisk drama, så kan vi rent faktisk se, om de har lånt bøgerne, ikke? Og der er en forholdsvis høj overensstemmelse mellem, hvad folk siger, de læser, hvad de godt kan lide, og de bøger, de rent faktisk låner. Siger for du dem, der bruger overensstemmelse? Overensstemmelse. Ja, det passer faktisk meget godt. Jeg tror faktisk, vi ved for eksempel, at folk lyver om deres uddannelse. Alle lyver så systematisk et års uddannelse mere. Ah. Vi lyver også om, hvor meget vi tjener. Så. Ja. Men det passer faktisk meget godt. Eller hvor mange genstande drikker du om ugen? Ja. Færre. Ja. Ja, det var ikke, du skal ikke svare. Men det var... Nu er Ballerup jo nævnt flere gange, så tænker jeg, jeg hedder Ravindo, og jeg er fra Ballerup. Og tak for oplægget. Jeg har to spørgsmål. Det ene spørgsmål, det er, at jeg er meget optaget af de lavlønnede eller lavkulturelle danskere. Hvordan bruger de bibliotek, og hvordan kan vi få dem mere på biblioteket? Hvad siger I af tendenserne der? Og nummer to, du nævnte noget med indvandrere. De kommer måske lidt på ikke-fine kulturer. Men der er vist også underkategorier af indvandrere. Hvordan ser de ud? Ja, skal jeg starte med det med lavindkomst? Ja. Hvad skal man sige? Det vi har data for, er jo bare, hvem bruger det faktisk. Og så siger jo ikke nødvendigvis så meget om, hvordan vil man ændre det. Hvis man kigger på anden forskning, så noget af det, man skulle overveje, var nok sådan noget som målrettede indsatser. En del af problemet med, eller problemet, men når vi har universelle udbud, så er det bare som regel de mest ressourcestærke familier, der formår at gøre brug af dem. Så det der med at bruge pengene på at sørge for at komme ud og ramme nogle af de grupper, som ikke er på bibliotekerne lige nu. Og så sådan noget med som at fjerne barriere. Jeg har lige snakket med nogle forlags for livet, som jo arbejder meget med, hvad det hedder, anbragte børn og unge. Som også siger det her med, at nogle af dem får ikke lånekort, fordi forældrene er bange for, at de får bøder, så er det en barriere for nogle grupper. Er det en barriere, at forældrene skal skrive under på, at du skal få det der lånekort? Så mindske så meget som muligt de hurdles, du skal over, for at kunne komme ind på biblioteket. Og en af de ting er, så måske også distancerne til biblioteket, er bøgerne der, hvor menneskerne er. Der har man jo selvfølgelig også bogbusser og så videre, men er det nogle greb, man kunne arbejde videre på? Det vil være mit sådan lidt bud fra hoften. Nej, jeg forstår ikke nu. Mads? Altså, de sociale forskelle i biblioteksbrugen og læsemønstrene er meget stærke. Det ved vi ikke. Altså, der er... Noget af det, vi har en anden undersøgelse på vej ud nu om læringsmiljøer i familierne for eksempel. Og noget af det, vi kan se, det er, at skærmbrugen i lavtuddannede familier er væsentligt højere end i højtuddannede familier. Så det kan man sige, at det er godt eller skidt. Man kan i hvert fald konstatere, at det kunne være, at man kunne konvertere skærmbrugen, den højere skærmbrug i lavtuddannede familier, til noget, hvor man læser noget på en skærm, i stedet for at spille Candy Crush, eller hvad det nu kan være. Ikke? Så det kunne godt være, at man kunne gøre et eller andet der med nogle interventioner omkring at prøve at ramme de lavtuddannede familier på de medier, hvor de er mere end andre steder. Ikke? Jeg vil også lige sige, altså det er jo en kendt problem det her. Ikke? Jeg var med til at Statens Museum for Kunst prøvede også at finde ud af, hvordan de skulle ramme en bredere målgruppe, og det er meget, meget svært. Ikke? Og der har jeg været til nogle møder med dem og skulle hjælpe dem med det. Og de har de der fredagsarrangementer, hvor det kun er sådan nogen som mig, der kommer. Ikke? Det er sådan helt komisk. Ikke? Jeg prøvede at lave sådan en aftale, de skulle ramme nogle erhvervsskoler ude på Vestegnen. Hvis de kunne få nogle folk der til at deltage, så kunne det være godt. Men de synes, det var lidt underligt og sådan noget. Så der er et stykke vej, ikke? Ja. Der er lige et spørgsmål til, inden vi skal videre. Må jeg spørge om noget nu?
Det må du godt. Jeg hedder Lars fra Silkeborg. Jeg interesserer mig meget for den digitale platform, og du har muligvis sagt det, men så må du sige det igen. Den digitale platform, jeg har en fornemmelse af, at den har demokratiseret tilgangen til litteratur. Vi ser det, jeg tror, at vi ser det i forhold til brugen af lydbøger. I hvert fald har vi, og det ved vi, fået nye lånere, nogen der aldrig kommer på biblioteket og aldrig har betjent sig af vores analoge litteratur, de er nu brugere af biblioteket, fordi vi har det digitale lydbogstilbud. Men kan du sige noget mere om det? Og jeg beklager, hvis du har sagt det. Nej, jeg har ikke sagt lige præcis det. Både og. Der er stadig social ulighed. Det er stadig i mest udstrækning højt uddannede familier, der bruger os i regionen. Men gradienten er lidt mindre, end den er for det fysiske udlån. Og der er flere børn, der selv låner på e-reolen, end de fysiske udlån. Nok også fordi man bruger den i skolesammenhæng med unilogin og sådan noget. Så på den måde kan man nok godt tale om, at der er et skridt i den rigtige retning. Men altså som I for eksempel så med coronaresultaterne der, altså gradienterne er der stadig. Og mit hunch ville være, at højtuddannede grupper er generelt bedre til at, hvad skal man sige, indoptage sådan nogle her ting og gøre det til deres. Så jeg vil være lidt bekymret for, at det var en stigende tendens, at når højtuddannede grupper ligesom opdager det her, så tager de mere og mere af det, mens de lavtuddannede grupper måske ikke helt får fulgt med, hvis man ikke ligesom formår at, som jeg siger, få lavet det til et tilbud, der er relevant for dem. At det kan jo også være sådan noget som gamification, eller have nogle indgreb i de platforme, der tiltaler de grupper, du gerne vil have med, i stedet for at tale til de grupper, der godt ved, hvad det er for en bog, de skal finde, og bare lige skal have den frem. Lige kort svar vil jeg sige, vi har en anden undersøgelse, hvor vi så på det bredere kulturforbrug, og hvad der skete med den sociale ulighed under coronanedlukningen. Og det vi kunne se, det var, at uligheden faktisk faldt inden for de digitale domæner. Altså det var sådan, at de højt uddannede, så lukkede museerne, og så kunne de komme til koncert, og så et eller andet. Men i det digitale domæne, der faldt uligheden faktisk, ved jeg husker. Så der er et eller andet, altså pointen er bare, det er ikke skåret eller slået i sten det her, men man kan faktisk godt ændre det, når der sker et eller andet, du ved. Museerne lukker, hvad sker der så? Eller, ja. Så der er potentiale. Jeg skal bare lukke lortet, ja. Der blev sagt, bare lukke lortet. Ja. Jeg tror, det er svært at drage en konklusion af det her, men det jeg hører jeg sige, det er, at den forskel i brug, der er, som er mest signifikant på uddannelse, det løser ikke sig selv. Og det lader en opgave være til jer, fordi hvis vi skal have knækket den her, så bliver vi nødt til at tænke vores tilbud lidt anderledes, end vi gør det i dag. Jeg er blevet klogere af at høre på jer, og jeg er helt sikker på, at vi vil formidle meget mere om jeres begge tos forskning fremover. Skal vi give dem en hånd? Tak.